trænet helt uden problemer her hele vinteren og gået sin galoptræning, og nu har han fået lidt skærpning, 2-3 løb op til, så jeg tror, han skal møde frem i absolut topform. Han har en fantastisk fin opførsel og indstilling, og er træningsglad, og han er enhver hesteejer og trænerstrøm. Starten er gået til denne uges Golden Cup-løb, altså Legends 14. august på Valla løb, så det bliver med 10 Classic Grand Prix, der kom ganske fornuftigt fra start. De 2 Saxo, der er på vej mod føring. Længere nede i feltet holder vi øje med både 6 Optikvang, 7 på Musimoni, som er ude at arbejde lidt i sporene. Classic Grand Prix er allerede kommet godt med bagerst i feltet i anden spor. Men de 2 Saxo, der er der lange løb her foran for Kasper K. Andersen, et Svinesusen nærmest det efter indvendigt 3 Robin, første hest i anden spor, 6 Optikvang, anden hest i anden spor, så 7 på Musimoni, mens der nede bagerst i feltet som 4 hest i anden spor i øjeblikket, eller 3. hest i anden spor i øjeblikket, er nummer 10 Classic Grand Prix. Stille rolig udgangstempo på det løb her, det gør selvfølgelig, at den er kommet helt perfekt til nummer 10 Classic Grand Prix, 3. par udvendigt. Gør dem lige færdige nedløbet, 4 heste indvendigt, er 4 Piney Blue, der i sin ryg har 5 Axel Rose. Sådan skiftet fra indvendigt nummer 8 Sam Blågul til 4. par udvendigt for René Kjær. Og sidst i feltet i øjeblikket har vi indvendigt nummer 9 Odin Rush. 2 Saxo i føring. Og Kasper K. Andersen, han har det med at drille store favoritterne, gjorde det så sent som i søndags i DM for hoppet med Ragnar Opal, der besejrede Nobody Beats The Beat. Nu har han kørt 18-9 de første 1000 meter, altså skærpet tempoet bag 2 Saxo. Uforandret med et Svinesusen nærmeste. Så har vi som første hest i anden spor nummer 6 Optikvang, anden par udvendigt 7 på Musimoni, og så Sten Juhl på vej fremad med 10 Classic Grand Prix. Nu skulle der ske lidt for 10 Classic Grand Prix, der altså kommer fremad i sporene. Foran 2 Saxo, der snart er klar til at tage hul på de sidste 1000 meter på det løb her. Og det er med 2 Saxo, det er 10 Classic Grand Prix. Det er nummer 1 Svinesusen, der hænger godt ved. Og Sten Juhl har så alle muligheder for lige at parkere sin hest i ryggen på nummer 2 Saxo. Ja, han kigger sig lige tilbage, Kasper K. Andersen, og tænker, hvor blev Sten Juhl af? Han sidder nu klinet i ryggen med nummer 10 Classic Grand Prix. De 2 favoritter forrest i feltet, eller den klare favorit og så den klare næstfavorit. Der vi kan nu tænke op for 8 Sam Blågul herovre på bagerste langside. Foran 2 Saxo, 10 Classic Grand Prix på afstand, 1 Svinesusen, 3 Robin, 6 Optikvang, galop også på langsiden for nummer 5 Axel Rose. Men det er stadigvæk med 2 Saxo. Sten Juhl kan vente og vente med sin store favorit nummer 10 Classic Grand Prix. Den er helt oppe i hjelmen på Kasper K. Andersen. Og så er det spørgsmål, om den bare stryger forbi. Det ser ud til, at der er 1 hest på banen. Og publikum, der er på banen i dag, de kan godt gøre klar til at sende Classic Grand Prix videre mod Oslo og forhåbentlig også mod Stockholm. Den er i gang med at levere en opvisning, som vi alle sammen havde forventet. Den hedder Classic Grand Prix, og det er Sten Juhl. Bare få nogle klapsalver med ned på den. Den havde en god opgave, og den vinder ganske sikkert. 6. løb til Sten Juhl med verdensstjernen Classic Grand Prix, der vinder langt foran 2 Saxo. 3. plads, måske akkurat 6 Optikvang.